Hej Tessa, hvad skal du have til frokost? Skysvampe, gyrogrønkål, betabønner og stjerneskokker. Tja, Tessa, det ser... hvem prøver jeg at narre? Det ser frygteligt ud. Må til fire? Men SD-træningen starter først senere. Det er korrekt, frøken Sage. Men jeg er som botbot til for at hjælpe alle stardarlings, og lige nu assisterer jeg frøken Tessa. Det er tid til at konkurrere. Du er milde med kur, og du stjerneste. Det dufter bare så... vidunderligt. Må vi smage? Det havde jeg nær glemt. Intet måltid er komplet uden os i frugt. Moms! Jeg vil gerne have...